Go. Escrevi nas pessoas. Agora er spændende. Nå jo, Christoffer. Ja. Hvad vægter I højst, når I laver nyt materiale? Er det lyrikken, eller er det melodien? Hvad vil du vægte højst? Mit første indskydelse er, at det er... personligt så tror jeg, mit udgangspunkt er at lave en musikalsk idé, og så kommer jeg noget tekst på det. Men det godt, jeg tror, at andre har det omvendt med, at man har en tekst, og så finder på noget musik til den tekst. Jeg tror, det er meget forskelligt. Jeg tror, under udførelsen, der tænker jeg meget på, at det skal være sådan en ligelig fordeling, at der skal både være, selvfølgelig skal det musikalsk svinge fedt, og det skal groove og sådan noget, men specielt hvis det er en tekst med noget kød på, så er det også mindst lige så betydningsfuldt og lige så vigtigt, at teksten også bliver formidlet ud. Der er selvfølgelig nogle sange, hvor teksten bare er en eller anden noget baby-baby-agtigt noget, og der er det jo så måske nogle andre ting, som er mere vigtige. Men som udgangspunkt synes jeg, at begge dele er lige vigtige.